Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Olili. Jeg har fat i en super fin skuldertaske, lavet i en lidt aflang model og lidt flad her på siden, så den hænger flot ind til hoften. Den er lavet i tekstilmateriale i flotte farver. Koksgrå og cremefarve er den mest benyttede farve, og den har de her flotte mønstre. Flot sat sammen med det konjakfarvede i skulderremmen, men også det konjakfarvede her på remmen foran. Der er en stor lomme her foran, åbnes med magnetlukning. Og for at komme ind i tasken, åbner man den med lynlås i toppen. Indeni er der et stort rum, hvor der på den ene side er lynlåslomme, og på den anden side er små lommer. Den lange rem her kan reguleres, så den passer til dig, og ellers kan hænderne være fri. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.